Hej, jeg hedder Martin. Jeg kommer fra Napoleon. Bagbrænder på sin grill. Hvordan bruger man den optimalt? Det er der mange af jer, der har spurgt om. Og det vil jeg vise jer. Eller i hvert fald, hvordan man kan bruge den. Kylling på rotisserie. Jamen en hverdagsklassiker, synes jeg. Jeg laver altid kylling på rotisseriet derhjemme. Og når jeg gør det, så bruger jeg faktisk kun min bagbrænder. For at få kylling til at smage noget, jamen, så skal jeg selvfølgelig lidt peber på. Lidt salt. Og så har jeg så valgt at bruge noget krydderi. Og det bliver en Traeger-rub. Ja. Rotisserie her er faktisk meget sjovt. Mange siger rosteri og rotisserie og rundtosse og whatever, men rotisserie kalder jeg den i hvert fald. Så skal nogle grøntsager til. Et lille fast fad her. En drøbbak kunne man også bruge. Det er grøntsager ned i, og jamen, vælg dem, I godt kan lide. Så for det er nogen, der er færdig samtidig. Og ikke vælge, jeg vil ikke vælge kartofler og sådan ting i her, fordi det skal simpelthen have for lang tid. Så de her ting, de kan stort set spises rå alle sammen, hvor løgene de måske lige skal have en lille smule i hvert fald. Så i med dem, kyllingen over, og så drøber det bare ned, så giver det god smag til de her grøntsager. Lad os se, hvordan man laver det over på grillen. Grillen herovre, den har jeg gjort klar, sådan jeg har tændt bagbrænderen herinde. Vi åbner for den, og som I ser, så er bagbrænderen kører, jeg ved ikke, om I kan se det, men der er gang i bagbrænderen herinde. Jeg har selvfølgelig lige taget min varmehylde ud, den står her ved siden af, så den kan snurre rundt. Fordelen med grillen her, som Prestige Pro, det er, at der er høj cookbox i, og det er der i mange af Napoleons grille faktisk. Så vil du huske at tænde for den, sådan der, så snurrer den rundt. Og nogen synes, sådan en motor, den larmer, det er træls, men altså, Napoleons motor, jeg kan ikke høre noget i hvert fald, den siger ingenting. Det vi skal gøre nu, det er, smider det grønne herunder. Og så skal vi selvfølgelig have det krydret. Og det er faktisk smart med rotisseriet, fordi det kører så langsomt rundt. Jamen så krydrer vi selvfølgelig bare imens den er herovre på rotisseriet. Og det gør jeg ikke noget grøntsagerne er nedenunder, fordi så får de også lidt krydder jo samtidig. Og vi kan faktisk nå at smide både salt og peber og den her rub på samtidig. Eller imens den kører, uden at den skal dreje flere runder. Så venter vi lidt, smider noget mere på. Det er da skidesmart det her. Så er man også fri for at stå fedt med det inde i køkken. Peber på. Sådan der. Drejer lidt mere. Og mere rub på. Hvis man nu havde tændt for brænderne nedenunder, så ville jeg måske lige vente lidt med at sætte grøntsagerne på. Fordi ellers så bliver de lidt for hurtigt færdige. Og jeg er også lidt for langsom, der snakker jeg for mig. Rub på. Igen. Sådan der. Man kan selvfølgelig bare bruge hvilken som helst blanding af rub, men jeg synes, den Traeger rub her, den smager rigtig godt til kyllingen. Og alle mulige andre også. Sådan der. Godt. Når den kører sådan her rundt, og det kun er tørre krydderier på, så får man faktisk dejligt sprød skind ved at bruge bagbrænderen. Hvis man begynder at smøre den med barbecue sauce og alt muligt andet, jamen, så er det svært for sprød skind på en kylling. Så jeg kan bedst lide kylling på den her måde. Ellers så kan man jo tage barbecue sauce ved siden af, og så dyppe i, når den er færdig. Men den skal sådan set bare have lov at stå her og snurre, indtil den er færdig. Jeg har valgt cirka en temperatur på omkring 200 grader, lidt under 190, mellem 190 og 200 grader, står den og hygger sig. Og hvis man synes, det går lidt for stærkt, jamen, så skruer man selvfølgelig bare lidt ned. Hvis det går for langsomt, så skruer man en lille smule op. Når vi bruger den herinde, hvis jeg ikke havde den her drøbbakke i, og jeg skulle ikke skulle bruge de grøntsager her til noget, så er det selvfølgelig drøbne i, hvis man bruger direkte varme under. Og så har det altså mulighed for opflamming. Det kan vi aldrig nogensinde få med, når vi bruger bagbrænderen. Medmindre din grill den er meget, meget beskidt, og du tænder så meget op for den. Men det er stort set usandsynligt, eller stort set umuligt at gøre det. Så endnu en fordel ved at bruge bagbrænderen, det er simpelthen, at man ikke får opflamning, selvom det drypper ned i grillen. Så den skal bare lov at stå og hygge sig her, og så prøver vi at kigge til den om en tre kvarters tid, så ser vi lige, hvordan den har det. Den skal nok have en time, tror jeg, men vi kigger om tre kvarter. Grillen, som jeg bruger til at lave kyllingen i, det er altså det yderste inden for Napoleon Grill. Det er vores Prestige Pro-serie. Den her hedder Prestige Pro 500, og 500 er det, fordi den har 500 kvadrat tommer grillareal indeni. Ud af det, så har den fire hovedbrændere, 2, 3, 4 stykker, som jeg så ikke har tændt nu, som jeg sagde. Jeg bruger kun bagbrænderen, som er den, der sidder der. Og så sidder der også en her, man kan tænde for, og det er til sin sizzle zone, som er herude. Sizzle zone, jamen tænder man for den, så på 30 sekunder, så snakker vi altså 800-900 grader. Så rigtig god at stege bøffer på. Jamen du kan også bruge en wok eller en gryde eller noget andet derpå. Så et fed feature, der ligger der. Når man tænder for den, for knapperne her, eller for brænderne, jamen så nu er det jo blå farve, kan man se, og hvis jeg
tænder for den, skifter selvfølgelig til rød, og det er jo simpelthen en feature, man næsten ikke kan leve uden. Ja, det går måske lige, men det er meget fedt. Det ser faktisk pisse godt ud om aftenen, når man griller med den, at der er tændt for den. Naboen, han synes i hvert fald, det ser pisse fedt ud, vil jeg sige. Man kan selvfølgelig også slukke for lyset, hvis man ikke vil have det tændt. Sådan der. Men det vil vi selvfølgelig gerne. Vi åbner for den herind og kigger. Der er lys inde i selvfølgelig, og der er selvfølgelig også inde i grillen, så man kan se, hvad det er, man laver. Der er en kapsel åbner her, så man kan lige åbne sin øl, få sin kapsel til at falde ned i, så falder selvfølgelig ned i den beholder der. Det kan man heller ikke leve uden. Og så er der selvfølgelig soft close på lågerne. Udover det, så ved siden af, så er der en is- og marinadeboks og et skærebræt herover, som man kan bruge. Og så er den udført i det bedste stål, som bliver lavet til grill. Det er 304 stål, så den holder bare rigtig, rigtig længe. Pissefed grillen her på Stigsbro. Kyllingen den har nu fået en times tid på rotisseriet, og vi er klar til at pille den af. Vi kan lige slukke for bagbrænderen først. Sluk for motoren. Sådan der. Så skal jeg bare lige så stille listes ud. Sådan der. Det ser sgu meget godt ud. Sådan der. Så kan vi lige smide den tilbage herpå. Sådan. Så har vi grøntsagerne. De har fået lidt farve her, men stadigvæk godt med bid i dem. Jeg har smagt på den nemlig. Så. Men kyllingeproteri, det er jo faktisk mega nemt at lave. Bare sæt det der ind, og så står det og passer sig selv. Og så skal jeg selvfølgelig lige smage på det. Og mit favoritstykke, det er selvfølgelig låret. Ja, det er det for mig i hvert fald. Falder i hvert fald fra benene. Den kyllingen smager bare godt. Sådan en ret som den her, ud at servere sådan nogle grøntsager til, som sådan her. Kunne man selvfølgelig lave noget ris eller noget pasta eller noget andet til. Men jeg synes faktisk, det er godt i sig selv det her. Så er man også fri for alt det stivelse. Så utrolig sund ret. Utrolig lækker ret. Opskriften på den her kylling, den kan man finde inde på Backyard Livings hjemmeside. På backyardliving.dk. Rigtig god fornøjelse. Udvikle den.